alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er Christian. Står på mål. Vi flytter lige den. Ja. Jeg tror, jeg skal flytte, men det skal jeg ikke. Bare nu, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Så, ja. Jeg skal bare på mål. Ej. Prøv at gå op, Christian. Bare gå op. Nej. Nej. Så I skal ikke høre på de der nyheder der? Nej, det skal jeg ikke høre. Det er røvkedeligt. Og vi to går i anden klasse. Vi starter lige i sommerferien her. Og vi er 2025. Og vi bor i Københavnsvej i Spikere i Danmark. Han bor i Evej. Jeg bor i Evej nummer 12. Det er lige ved at få en aftale. Ja, vi har bare fået en aftale. Fordi hvis jeg ikke fik en aftale, så skulle jeg være hjemme i 3 timer hele tiden. Ja, det skulle han. Og det gad jeg ikke. Og det gad jeg ikke. Ja, det gad jeg ikke. Helt svært bare. Gør redning så inde. Jeg er tyk om det selvfølgelig. Og de der sko skal jeg bare tænke op. De der. Og vi har begge sådan nogle smart ud. Han der også. Ja, det har han faktisk. I anden klasse må vi ikke smart ud. Det var et dårligt skud. Jeg går til at tage fodbold. Det tror jeg ikke på mig. Det gør jeg. Jeg kan lige se nogle få lortekort. Men jeg er helt ny i fodbold. Jeg kan lige se 2 lortekort. Han er fra Spanien, eller? Nej, han er lige forkert. Har du? Nej, altså han hedder Nick Williams. Han her bedst. Han hedder Scott. Han har spillet for Manchester United. Han her bedst. Han har spillet for et spansk hold. I FIFA han er så dårlig, han er så dårlig. Han er bedst til attack, men han er lort til forsvar. Han tror faktisk i angreb, og han er. Så vi kører videre. Kom. Ja, vi kører videre. Ej, hvor er det tuge. Vi må tæt på. Det er ikke meningen, at skal ramme puderne. Ej. Det er meningen, at skal ramme sådan. Den er væk. Den væk. Han har scoret 1 mål på mig. Ja, jeg har ikke scoret 1 mål. Ja! Skål. Skal vi lige skal ramme væk? Ellers kan vi også ramme sådan. Her, I sukker på den der redning, jeg lavede først. Så prøv. Den misser han. Ja, jeg er så her. Undskyld mig. Undskyld. Ja, undskyld. Hvis det kommer til, så er det lige. Ja. I klar? Ja? Jeg vil lige kaste noget på jer. Er I klar? Nej. Den bare få bolden. Okay, sorry, er I okay?
Ja, fint. Nu er gang. Okay, jeg skal lige kaste en gang. Så En gang til. Du er ikke ødelægge mine fans. Ja. Jeg elsker jer, bare roligt. Piv, bare roligt, der skal ikke noget, det er bare en video. Var I bange? Ja, I var bange, vel? I bliver bange af det her, tror jeg. Det er jeg ikke bange for. Det er jeg ikke bange for. Kør så. Nej. Han er overlægger. Hallo? Jeg prøver at skyde. Jo, altså. Det er mig, der har lavet den her børnehave. Jeg er syg uden hele mig selv. Det er rigtigt. Nu går jeg ikke på den, nu går jeg ind. Og vi går an, når vi begge to er 8 år. Så. Ja, det er vi. Okay, lige meget. Nej, det går du ikke. Nu er det galt. Nu er det galt for ham. Altså, nu er det galt for ham. Han er helt færdig. Sådan der. Han skal ikke til at gå mere. Jeg er den bedste, jeg bød ham. Ja, vi har været venner i 7 år.